Hej søde venner. For at undgå at få skrivekrampe i mine små fine hænder, så sender jeg videoen i stedet for, hvilket måske kan virke lidt bedre end et postkort, for at forklare, hvor lækkert her egentlig er. Her viser jeg, hvordan det ser ud fra vores terrasse, og jeg kan lige vise jer, hvordan det ser ud inde i vores hus. Her står jeg, og der står mine forældre, og her er jeg, og vores badeværelse. Men nok til noget af det mest interessante er jo nok poolen og stranden, hvilket vi kan tage ned imod. Heroppe ligger vores reception, og der er faktisk ikke særlig langt ned til stranden end her. Hej far. Flyt. Kolder? Gør hun kolder? Far, flyt dig så. Lav lige video. Og den her vej skal man gå hver gang man skal ned og have morgenmad, eller skal ned til stranden. Her omkring 35 grader, hvilket er rigeligt varmt til mig. Jeg ved også godt, I har det varmt i Danmark, men det her det er så varmt. Hver dag laver de forskellige blomstermønstre, enten skrift eller forskellige mønstre. Og nu er vi faktisk lige ved at være nede ved poolområdet, som er lige her. Der er forskellige bungalow. Det er i løbet af regntiden, der kommer mor. Hej mor. Her er poolområdet. Og restauranten ligger derinde. Og kan man bare se, hvor lækkert det er lige ned til stranden. Man skal passe på, fordi her er virkelig varmt på tæerne, at man ikke får dem brændt. Der er tjenere hele tiden til at komme og spørge, om man vil have noget at drikke. Der er happy hour 3 gange om dagen, hvilket jo ikke er helt tosset. Og nu er vi faktisk lige på vej ned til det hvideste sandstrand, jeg nogensinde har set. Her ligger folk bare på række. Ja, det taler vel for sig selv. Her har vi nogle bjerge. Og hvis man bare tager og kigger bare på, hvor lækkert udsigten er. De små boder, der ligger foran, de sælger majs, eller ananas, eller kylling, eller hvad man nu har lyst til. Og sådan ser det ud. Det er så fantastisk. Jeg tror, jeg har fundet paradis. Men jeg kommer hjem på næste fredag, så der går ikke så lang tid endnu. Men vi ses. Hej!